Så er det udfordring 2. Det kommer til det her. Vi starter med at gøre den langsomt, og så når I har fået teknikken helt ind under huden, så gør I det hurtigere og hurtigere og hurtigere. Når I bliver lidt varme, I må godt tage en lille pause, og så når I er rigtig varme, så kom i gang, og så gør det, hvor vi hopper. Det første, det er en squat, og når vi laver en bred squat, så har vi altså fødderne sådan cirka 10 minutter over 10. Spænder i bækkenbunden, skuldrene tilbage, brystet op. Men pas på, når I kører brystet op, at I ikke kører ribbenet. Det er ikke meningen. Maven skal være spændt. Så kører I ned der, løfter op igen, og sætter jer ned. Og her der, nu skal man lige holde balancen. Her der er det hoftebredde. Og modsat arm, som om I var ude og gå hut, og ned igen. Det gør I stille og roligt, for at I bliver varme. Og lad os lige nu har I gjort det her 8-10 gange. Så begynder I at gøre det, hvor I hopper. Husk vejrtrækning. Pust ud. Træk ind. Pust ud. Træk ind. Og det bliver I ved, indtil I næsten ikke kan hoppe videre. Så vil jeg gerne høre, hvor mange kilo. Og det her. Det var 1. Det var 2. Sådan tæller vi.